Austin. DJ Børste har de fedeste beats. Det er utroligt, at han spiller her, og vi kan se ham optræde og fejre klodens dag på samme tid. Okay. Se her, jeg taler til dig ved at gestikulere. Jeg kan ikke høre, hvad du siger. Siger du, at dine store ører skal renses med kraftige børster? Man peger ikke i børste A-dansen, Gwen. Højtaler! Højtaler! Hvad? Højtaler! Den højtaler er ved at falde ned over den fyr. Det er jo det, jeg siger. Vent lige. Hvorfor kan jeg høre dig nu? Det må være en udfasning. Det sker, når to ens lydbølger mødes, annullerer hinanden og skaber et lyddødt område. Beklager. Der er ikke tid til nørderi. Fire arm synes, det er et dårligt beat. Tak, røde fyr. Du er for fed. Børste af, børste af. Hvad handler det lige om? Han er en børstekanin. For dem handler det kun om beatet. Det ved du da godt. Vent lige, jeg kan høre dig igen. Højtaleren rykkede sig. Det er en ny udfasning. Men se lige, nogen har skåret højtalernes sikkerhedsrem over. Det giver kun mening, hvis de vil have, at folk kommer til skade. Eller distrahere dem. Se! Det er en kidnapning. Jeg må hellere ringe til bedstefar. Nej, jeg tror, det er en kidnapning. Du burde ringe til bedstefar. Gwen, er det dig? Hvad siger du? Jeg kan ikke høre dig. Sig til ham børsten, at han skal skrue ned. Okay, jeg tænker, du ringer for at spørge, om I må blive lidt længere til koncerten. Og det er i orden. Ja. I lige måde. Vi ses snart. Bedstefar, hallo? Efter folk i Portland. Jeg vil gerne byde jer alle sammen velkommen til mit show. Vi vil se DJ Børste. Ingen forlader showet før tid. Og mit første nummer, DJ Børste. Det kender han det bare ikke. Har ikke flere dårlige beats. Jeg er imod. Vil vælte hele huset, hvis jeg ikke får opfyldt mine krav. Hvem tror du egentlig, du er? Jeg er Greve Decibel. DJ-mester i destruktive beats. Og hvis jeg ikke modtager $1 milliard inden for de næste 10 minutter, vil den nordvestlige del af landet rystes i sin grundvold og rulle lige ned i havet. Gwen, giver du en hånd? Jeg troede, du havde fire. Hvad? Uret løb tørt. Hvad skal vi dog gøre? Vi bliver nødt til at slukke for Grev Decibels kontrolenhed. Det lyder som en god idé.